Hey du der. Hvad var det nu? Jeg troede du ville spørge om du kunne sidde på denne plads. Vidste du godt, at jeg er den eneste, der kan dune røventrækket? Ud af røven? Hvorfor sagde du det? Du er syg! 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 Lige der! I hovedet? Ja. Det er jo her! Kuala! Spidstik de pandekammer i sur sødsovs! Jeg har en pose i hånden! Åh, det klør! Åh, det klør! Åh, det klør! Lige! Nå, det var bare penge. Wow!